For at finde ud af, hvad for nogle leverandører, der er A, B og C leverandører, så starter vi først med at sortere dem efter, hvor meget vareforbrug der er. Det gør vi oppe i data. Og så sorterer vi efter, hvor meget vareforbrug det har, altså kroner, og værdierne størst til mindst, så vi finder ud af, hvor der er mest vareforbrug henne. Så er de rangordnet, og så skriver vi numrene nedad, ned til 10, så vi kan finde ud af, hvad nogen der er bedst, eller størst og mindst. Nu har vi så lige snydt og allerede sat rangorden og leverandørnavne ned, så nu er vi klar til at finde ud af leverandørerne akkumuleret. Og det gør man ved at sige, for eksempel for Arla, så siger man 1 divideret med 10, og så ganger vi med 100, fordi vi skal have det i procent. Og så fordi vi skal altid dividere med 10, så den celle, den låser vi lige ved at sætte dollartegn, og så er den låst. Og så udgør Arla så 10% af alle leverandørerne. Den næste post, vi vil regne på, det er akkumuleret vareforbrug, og det gør vi ved at sætte den første celle lige med årets vareforbrug. Derefter så plusser vi den anden leverandørs vareforbrug med den første leverandørs, eller den ovenover, og derfor så kan vi trække det hele ned, så det akkumulerer selv. For at finde det akkumulerede vareforbrug i procent, så tager man det løbende akkumulerede vareforbrug og dividerer det med det samlede akkumulerede vareforbrug, og ganger det med 100, og så sætter man dollartegn, så vi er sikre på, at de dividerer med det akkumulerede vareforbrug hver gang. Og så trækker vi hele vejen ned. Og så skal vi gerne give 100%. Det gør det samme også. Nu skal vi så finde ud af, hvilke leverandører, der er A, B og C leverandører. Og ud fra opgaven, der ved vi, at A-varerne de udgør 20% af leverandørerne. Så vi kigger under leverandør akkumuleret og ser, hvilke leverandører det så er. Her er det så Arla og Danish Crown. Og i opgaven, der står, at B-varerne de udgør 50% af leverandørerne, så det er de næste 5. Og C-varerne de udgør 30%, så det er de sidste 3. Når vi skal finde ud af, hvor stor en del af vareforbruget de forskellige leverandører har, så siger vi først den sidste A'er. Og for at finde B'erne, så tager vi den sidste B'ers akkumulerede vareforbrug i procent, og minuser det med den sidste A'ers vareforbrug. Og C'erne tager vi den sidste C'er, og minuser det med den sidste B'er. Og når man lægger det sammen, så giver det 100%.